Hej og velkommen til min garage. Det her, det er mit projekt BMW X5. Det er en BMW X5 xDrive 35i fra 2014. Det er en benziner, det er en række 6,3 med turbo, 306 heste, og det er en N55 motor, som man også bruger i mange af de andre BMW modeller, 135, 335, 535 osv. Mega stærk benzinmotor, kører mega godt og lyder mega godt. Der er ikke så mange af dem her i Danmark, og derfor var det også svært for mig at finde den. Det tog mig cirka 6 måneder at finde den rigtige. Og jeg kiggede selvfølgelig i Tyskland, Sverige og sådan generelt hele Europa for at finde den rigtige model. Men da jeg egentlig fandt den, så slog jeg også til. Den har været igennem en lidt større tur. Jeg kan lige sætte et par billeder ind eller to af, hvordan bilen så ud, da jeg købte den. Og ja, som man kan se, er der sket en hel del. Og de krav, jeg havde til bilen, da jeg købte den, farven var lidt underordnet, fordi man kan altid ommarkere eller foliere, som jeg også har gjort. De krav, jeg havde til bilen, det var, at det skulle helst være en af de tidlige årgange, fordi for hvert år bilen var nyere, så ville skat lige gerne have 30.000-40.000 ekstra i registreringsafgift. Så det var vigtigt for mig, at hvis det var den her model, så skulle det være en af de tidlige årgange, det vil sige en 13 eller 14 model. Det her er så den mindste benzinmotor, de har lavet til denne her model. Der kom en hybrid lidt senere, hvor man lavede en lidt mindre benzinmotor. Men ellers så er det den mindste, fordi jeg var på udkig efter en, der også gerne måtte være lidt økonomisk. Det vil sige, der er denne her, og så er der V8'eren, og så er der den store X5 M'er med 580 heste. Og jeg kunne godt leve med den mindste benzinmotor, fordi den er hammerne stærk og solid, den her N55 motor, og så har den 300 heste, hvilket er rigeligt til den her bil. Og så kører den også lidt længere på literen end V8'eren, så derfor er den en smule mere økonomisk. Det har nok taget cirka et års tid fra, at jeg gik på udkig efter den her bil, til at jeg står med den færdigbyggede bil. Som sagt tog det cirka 6 måneder at finde den rigtige bil, og så tog det minimum også 6 måneder at bygge den, fordi jeg skulle blandt andet vente 4 måneder på forbefangeren, da den var i restordre. Så det var lidt ærgerligt, men så var til gengæld god tid til at få bygget bilen og finde ud af, hvordan den skulle bygges og hvad farven den skulle være og det hele. Og nogle gange er det en meget god idé at være lidt tålmodig og lige gennemtænke lidt, hvordan det hele det skal være, når det er færdigt. Så det synes jeg, at jeg kom meget godt i mål med den her bil. Jeg havde også en lille slåskamp med skat. De ville først have 268.000 i registreringsafgift, hvilket jeg synes var lige i overkanten. Det var svært for dem at vurdere den, fordi der er næsten ikke nogen i Danmark med den her benzinmotor. Så deres grundlag var V8'eren, som er noget dyrere og noget større, så jeg gik ind og klagede over afgiften og fik 30.000 i afslag. Så det kan godt betale sig at klage, hvis man ikke er tilfreds. Jamen lad os da gå udenfor og kigge lidt nærmere i detaljer, hvordan den er bygget. Vi starter med farven. Farven er den her C1K Marina Bay, som er guddommelig smuk. Der er mega meget perlemor i. Og den her blå farve er BMW's egen, som de bruger fra deres nogle af de andre BMW M-modeller, blandt andet den nye X5 M Competition og M2 og M5, tror jeg også, man kan få den i. Den er virkelig smuk i farven. Den er så også meget dyr at omlakere den her farve. Jeg mener, maleren sagde, at literprisen på den her farve ligger på 3.000-3.500, så det er selvfølgelig lidt dyrere end bare sådan en basisfarve, men jeg synes, det er det hele værd at bygge sådan en bil i sådan en fed farve. Og det der er det fede er også, at den ikke kan fås i den her farve. Altså det vil sige, at denne her F5 model er helt unik, fordi det er den her farve. Fordi at du kan ikke den blå farve, man kan få den normalt i. Den er sådan lidt mere fesen. Jamen lad os starte ud fronten her. Forgåfangeren er en X5 M forgåfanger, det vil sige BMW's egen M-KF-kofanger, som er noget mere aggressiv end den, som bilen er født med. Og det giver noget mere sporty udseende, og jeg har så valgt at montere den her front, ekstra frontlæb i carbon. Og så har jeg fx lavet nogle detaljer, som midterbjælken her, malet den sort. Og så er der lidt BMW-striber hernede i midten.
og grillen er BMW's egen M-Sport grill i sort. Og så har jeg valgt at gå lidt imod strømmen i forhold til de her grilldesign. Normalt vil mange, der styler deres BMW, lave de her BMW-striber herovre i modsatte side. Jeg kan lige sætte et billede ind. Jeg har valgt at lave lidt anderledes. Jeg har blevet inspireret lidt af Brabus, som laver de her to streger i bilens højre side i samme farve, som jeg synes ser meget fedt ud. Jeg giver lige et ekstra pif til grillen. Hvis vi tager bilens forlygter, så har jeg haft dem totalt adskilt. Jeg sætter lige billedet her, og så har jeg malet de indvendige komponenter, så det får lidt mere moderne udtryk. Det vil sige, at jeg har malet noget af det mat sort, noget af det har jeg malet i bilens farve, og så er der lidt carbonfolie også. Og det samme har jeg gjort med toglygterne. Tonet en lille smule indvendigt, så den får lidt mere moderne udtryk med de her mørke forlygter, som jeg synes er mega fedt. Og de her carbon-detaljer går så igen her, hvis vi lige tager en runde rundt om bilen. De originale sideskørter med de her carbon-plader på. Så der er de her carbon-luftindtag, carbon-sidespejl. Så har jeg carbon-ejfin, carbon-bagspoiler på den. Og så har jeg den her carbon-diffuser bagpå og carbon-rørhaler. Så der er proppet med carbon-detaljer, som jeg synes klæder den her blå farve rigtig godt. Det vil sige baggrundfanger og sideskørter, der er som sagt de originale fra deres M-Sport. Og hvis vi så tager fælge og undervogn. Undervognen er en almindelig sinkningsfjeder, 35 eller 40 mm HR. Og heldigvis er der ikke luft undervogn bagpå. Det er der på mange af dem, og det har det med at gå stykker. Så der var jeg heldig, at det var almindelig fjeder. Fælge er de her Roana fælge RFX 21 mener modellen hedder, og det er i 22 tommer. Og der er god bredde på, den hedder 335 mm bagpå, plus at jeg har en 20 mm spacer, så den kommer til at sidde sådan helt ude og måske også lidt ud over. Hvis man er uheldig at blive stoppet af en sur politimand, så har han måske en sag. Men jeg synes, det giver det her fede look, når det er de der brede hjul. Specielt fordi det er sådan en fivestrækker, som kan bære det at have de her brede hjul på. Jeg kan lige prøve at se den bagfra. Bagfra kan man virkelig se, hvordan de her brede hjul stikker ud. Det ser mega fedt ud. Problemet er bare lidt det med størrelsen. Godt være, at den har mange hestekræfter. Men det er ligesom at bede Hans Engel og Amin Jensen om at løbe stafet. Det kommer sgu ikke rigtigt til at ske. Lad os da tage et kig i motorrummet her. Det er den her velkendte N55 motor, som jeg snakkede om tidligere. Og den har lidt et ry for at være den moderne 2-årsæt, fordi den er meget nem at tune. Der skal ikke særlig meget til, så kan jeg få en 400-500 heste ud af den, hvis jeg har lyst. Men jeg har ikke lyst til at tune den, fordi de her 306 heste, det er sådan set rigeligt til sådan en daily driver bil. Den er fra 0-100 på lidt over 6 sekunder, og den har også launch control osv., så den behøver ikke flere hestekræfter. Det er rigeligt til sådan en standard daily driver. Når nu jeg også har nogle andre sjove biler i garagen, så er der ingen grund til at tune denne her og risikere både politi og syn osv. at få problemer. Så den har jeg tænkt mig bare at lade være. Lad os da tage et kig indvendigt i bilen her. Det er her, jeg godt kan lide at nørde. Fordi som man kan se, så har jeg skiftet alle de her almindelige standard sorte syninger ud til blå syninger, som matcher i bilens farve. Og jeg har valgt at lakere nogle af bilens indvendige komponenter i bilens farve, som jeg egentlig synes er ramt meget godt. Jeg tænkte, det var lidt et sats, da jeg gjorde det i forhold til, om det blev for meget, at de var lakeret de her dele. Men jeg synes egentlig, at det er blevet meget godt. Og det er jo her, jeg virkelig elsker at gå all in ved at lave alle de her detaljer. Så har jeg beklædt med Alcantara-stof her, og her i midterkonsolen, og gearstangen Alcantara og blå syninger, som passer til bilens farve. Og så går de her carbon-detaljer igen, og på rattet også carbon-detaljer, bilens farve, blå syninger, Alcantara-stof. Så det synes jeg lige har givet det her ekstra pift til projektet. Og ellers så har jeg været ret heldig med bilens udstyr, fordi den er ret godt udstyret fra fabrikken af. Den har det her kæmpe panoramaglastag, det synes jeg er mega fedt. Og så har den head-up display, som jeg lige kan vise på prøvekørslen, og ellers så
så er den sådan set proppet med udstyr. Meget af det er også standard. Selvfølgelig elbetjent lædersæder og den her automatgearkasse 8 trins, det er også originalt. Den findes ikke i andre modeller. Og så har den for eksempel 360 graders view med kamera alle vejen. Så har bilen det her softflow system. Det synes jeg er meget smart. Så lukker den lige selv det sidste klik. Det er meget smart. Og nøglefri betjening, så man kan låse og åbne ved bare at have nøglen i lommen. 2 hours later. Helt klart den fedeste bil, daily driver bil, jeg har haft. Også, det er så også den dyreste, jeg har haft. Og det er faktisk min første BMW. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har haft så mange andre biler igennem tiden, men aldrig har haft BMW, fordi jeg altid synes, at de har lavet nogle fede biler. Der har altid været gode muligheder for at bygge videre på dem, lave et styling og... Ja, og de har altid været kendt for deres mega lækre seksbenede motorer. Jeg ved ikke, hvorfor jeg aldrig har haft en. Det er nok lidt tilfældigt. Men det her, det skulle så være den første, og det har jeg i hvert fald ikke fortrudt. Det er den mega lækre daily driver. Den er stor, der er masser af plads. Den er hurtig, den er komfortabel, og den er proppet med udstyr. Jeg har nærmest ikke en finger, jeg kan sætte på, andet end at den måske bruger lidt for meget benzin. Den er sat til at gå 12 på literen, men den går nok... Den går nok mellem 9 og 10, hvis jeg kører normalt, og hvis jeg ikke kører pænt, så ja, det skal vi ikke snakke om. Så i forhold til den daily driver, så havde det selvfølgelig været fedest, hvis den også havde været lidt mere økonomisk, men det var jo den motor med den, eller den, det var jo den mindste motor, man kunne få, så der var ikke så mange muligheder. Og jeg skulle ikke have diesel, jeg er slet ikke til diesel, og der var, de fleste af dem i Danmark er jo diesel. Så dem er der masser af, men vi kører mange små ture ned og afleverer børn i skole og tilbage og start og stop hele tiden, så diesel er slet ikke noget for os. Så det skulle slet ikke være en mulighed, og jeg bryder mig heller ikke så meget om dieselbiler generelt. Så et par år efter den her blev lavet, der lancerede de jo en xDrive 40e, og det er altså en hybrid, en lille 4-cylindret 2.0 med hybridsystem, der kan køre ja, måske 50 km på ren el. Og da jeg kiggede på den her BMW, der var jeg sådan lidt interesseret i den, men da den var for ny, og den blev for dyr registreringsafgift, så kiggede jeg væk fra den igen. Men jeg er glad for, at jeg ikke valgte den dag i dag, fordi nu har bilen fået det her aggressive look, og så ville det være lidt fesen, hvis den så kun havde en lille 4-cylindret 2.0. Når nu BMW er kendt for deres række 6'er, så ville det være en skam at få det her aggressive look med store fælge og den fede lakering, hvis det kun var en lille 4-cylindret 2.0. Så det er jeg sådan set glad nok for i dag. Så må jeg bare leve med, at den koster lidt ekstra i brændstof. Og så har den jo det her mega fede head-up display. Det virker virkelig godt. Altså, man har aldrig øjnene på instrumentet, fordi at du har al information herude, du skal bruge. Der er blinklys, der er, hvis du vil styre radiokanaler, og der er navigation, og der er fartpilot, hvis man skal bruge det. Altså, der er alle de informationer, som man har brug for ude i det her head-up display, så det er mega nice. Vi har haft et år nu, og der har ikke været nogen fejl sådan rigtigt. Den kører bare derudad. Der har været lidt med en kamera, den har meldt fejl på, og der er nogle eksperter, der siger, at det kan være fugt, der er kommet ind i et af kameraerne, men det er ikke noget, jeg har fået tjekket endnu. Jeg ved ikke lige, hvad det er for et af kameraerne, så måske det er nok frontkameraet, det er den mest udsat for vand og fugt. Men det er kun en tjekning, om den lige biber, at der er en fejl, ellers så har der ikke været nogen problemer. Jo, da jeg skulle skifte olie, eller vi lavede selv en lille service på den her i vinters, og der er sådan en klassisk fejl med de her aluminiumsbundkar, at gevindet det kan gå meget nemt i stykker, hvis man kommer til at spænde bundpumpen for hårdt. Og dem, der har skiftet olie på den sidste gang, tidligere ejer, havde desværre spændt den for hårdt, så da vi skruede bundpumpen ud, så var gevindet ødelagt. Jeg har heldigvis en god kammerat, der hjalp mig, så vi lånte lige noget værktøj til at bore, jeg tror vi borede fra 12 mm op til 14 mm.
og satte en ny bundprop i og fik skyllet den igennem, så vi var sikre på, at der ikke var nogen metalrester. Og jeg skiftede også oliefilteret dagen efter for at være sikker på, at der ikke var nogen partikler i. Det er sådan set det eneste, der lige har været. Og ellers så har jeg en sportsudstyr liggende til den. Min kammerat Lars, som har lovet mig at hjælpe med at svejse den på. Han har ikke haft tid nu, men lige da han har tid i kalenderen, så skal vi have svejset den på. Bagporte med spjæld. Den har original spjæld, så den lader vi være på, så man kan åbne og lukke. Og det glæder mig meget til, fordi denne her seksbenede række 6 lyder mega fedt. Og den kommer bare til at lyde endnu federe, når den får en sportsudstyr på. Så det bliver mega nice. Og så passer det godt til bilens lidt aggressive look, at den også får lidt mere lyd på udstødningen. Så det bliver fedt. Prøv lige at sætte den op i sports mode her. Og så ændrer den karakter bilen. Den tager nogle lavere gear, kommer op i høje omdrejninger og bliver hurtigere i gearskiftene. Og det er jo meget fedt, hvis man lige vil køre lidt sporty. Jeg tror faktisk også, at undervognen den gør noget, strammer op eller gør et eller andet. Det er jeg ikke helt ekspert i. Jeg kan også sætte den over i manuel. Kan man selv lege med de her shift pads. Det er en meget, meget fed feature, som er original. Som sagt har de her 8 gear, så det er mega nice. Og den er mega nice at køre langt i. Køre motorvej og sådan noget, når man har det 8. gear, så kan man bare cruise afsted med. Ja, så tager den jo særlig mange omdrejninger på motorvejskørsel. Ja, det er bare BMW, når de er bedste, altså. Kæft for kan de finde at lave biler, men alle de andre kan intet kan de. Så har den som sagt også launch control. Det er ikke noget, jeg bruger så tit, så kan vi lige prøve at lave en lille acceleration her. Ja tak, 0-100 på 6 sekunder. Det er altså okay for sådan en bil her på 2 tons. Så det kan man altså godt få klippet kørekort af, hvis man ikke passer på. Så det er ikke dårligt. Og så med launch, der er den bare, altså fra 0 til 40, der er den bare hurtig, fordi at den bare, ja, fuelstræk og launch control, så er det bare sådan en raket, der bare bliver skudt afsted der. Ej, jeg kan ikke se nogen grund til at skulle tune motoren, selvom det er meget populært at tune de her motorer. Chip den og sætte downpipe på og eventuelt opgradere turbo og så videre. Det er meget populært, men jeg kan ikke se nogen grund til at gøre det, fordi at den kører sådan set super godt, som den gør. Hvis jeg vil have sjov og fart, så kan jeg bare tage en af mine andre biler, så det er der ikke nogen grund til. Så det er bare lidt mere lyd, så vil jeg være tilfreds. Og så skulle jeg heller ikke være bange for at blive stoppet på tid eller køre til syn. Så det er helt fint, som det er. Jamen, det var alt fra dagens video. Så fik vi kigget lidt på mit projekt BMW X5. Og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.